Jo alle sammen, i dag skal vi spille Sly 1. Jeg må undskylde fordi at jeg havde klaret den der mission og så den der. Men så havde jeg bare glemt at slukke for, eller tænde for den jeg filmer med. Så må jeg undskylde, det her bliver altså nummer 3, og I får ikke se det. Det var rimelig dumt, for jeg kan jo ikke klare missionen 2 gange, for jeg får ikke de der nøgle ting. Men lad os bare gå i gang med nummer 1. Det er den her. Fordi jeg starter med den her, det er fordi den anden, den var havde jeg. Den seriøst dårlig. Jeg ved heller ikke hvorfor jeg sådan synes den er dårlig. Den er bare dårlig. Sådan det var. Den er lavet dårlig. Hvor går den hen? Gunboat Graveyard. Okay. Jeg forstår ikke helt hvad han siger, men jeg tror det er et eller andet med mig at gøre. Altså jeg har boet i en andet sted. Eller fyr her. En anden sted eller sådan noget. Jeg ved sgu ikke helt. Jeg tror det er sådan noget. Flaske. Hvordan kan jeg have 7 flasker? Jeg har kun været i den her bane en gang. Temmelig nice. Nå, wow. Flaske. Shit. Det skulle jeg ikke have gjort, det der. Det skulle jeg bare ikke. Det total fail, man. Det er what's the Og den kigger på mig, det gør det kun mere scary. Et æderkopøje. Eller hvad er det? Ja, ved det ikke. Hoppe. Ups. Heldigvis. Godt man ikke dør med det samme, så skulle jeg starte helt forfra. Klar, ninja. Yeah. Så. Fuck. Det sker hele tiden der. Wow, ikke ham der igen. Hvorfor står de der? Hvorfor står de der vagter altid der, hvor jeg ikke kan se dem, altså? Så kunne jeg sgu heller ikke til det spil, synes jeg. Det er fordi han kom først frem det. Det er sgu da utroligt. Det er sgu utroligt. Det er fandme træls. Det er det sgu, det er fandme træls. Nej. Ja, så spiller jeg lige et minut på det. Sryer. Okay, nu begynder jeg at koncentrere mig, altså jeg har 2 liv tilbage, så skal jeg starte helt fra, det gider seriøst ikke. Nej, what? What? Jeg slår ham sgu da, det synes jeg. Altså, og ninja. Jeg løber bare her. Hvad kan jeg heroppe? Kan jeg gå heroppe? Det kan jeg sgu. Der var ikke så meget spændende. Så er det de flasker. Okay, hvor skal jeg hen? Ja. Fuck, man. Fuck. Jeg har 2 flasker. Jeg mangler lige 2 mere. Hvor er de henne? Der er nøglen. Hvor fuck er de så henne? Whatever, man. Nå. Find dem på et andet tidspunkt, det gør jeg sgu. Ja, jeg har fundet ud af det, ikke også? Du har sagt det 3 gange til mig, altså.
Det var den dejlige mission. Dejligt. Jeg tror sgu ikke lige, jeg bliver nødt til at tage... jeg skal nødt til at tage det her liv heroppe, altså. Ellers dør jeg. Og når jeg skal til den der... min hadmission. Der er altid en hadmission i... Venstre de her baner, men det der, det er... Et mere liv. Men jeg kunne sgu lige overdrive ham med først. Fuck. Men det går sgu bare ikke. Uheldig mig. Begynder snart at lægge nogle Minecraft-videoer ind. Men jeg vil jo godt have nogen med til at spille Minecraft. Bare lige skriv der en kommentar, eller skriv en besked til den her kanal, hvis I vil være med til en Minecraft. Jeg har en server, jeg bygger på et stykke tid, så vi skal ikke i gang med det helt store. Bare lige bygge noget. Har vi sgu nogle huse, træhus og en kirke og sådan. What? Fuck, for smart, mand. Det er sgu ikke en hadmission med. Hvad skal jeg? This up to... Woohoo! Yeah! Wow! Yeah, fire is this gun. That's it. Ja, hold nu kæft, Bendy, og jeg vil gerne altid lige i gang. Man, jeg skal støtte dem der, jeg skal have det her. Jeg synes det er let nok det her, synes jeg. Jeg synes bare, jeg tænkte, det kun er bare en, de skal stikke af med. Phew her. Hvis de bare tager en, så... Fuck. Fuck, man, det bliver svært der. Nej. Okay, det er derfor, det er min hadmission, det her. Serious, man. Skyd krabberne. Krabberne først, de der skatte der til sidst. Jeg glæder mig helt til at blive færdig med at spille her Sly 1. Jeg hader Sly 1. Det er mit hader Sly spil, men nu må jeg have alle tre, så kan jeg jo lige så godt klare alle tre, det er sgu egentlig fint nok. Så forstår man jo også, hvad alt det der sker og sådan noget. Jeg glæder mig sgu egentlig til at være færdig. Jeg har helt glemt, hvordan Sly det slutter. Det glæder mig. No. Fuck. Fuck, jeg hader det her. Det er sgu noget af det værste lort, der nogensinde er opfundet, mand. Og jeg kunne ikke have 20 eller 30 eller sådan noget. Men med at skyde alle krabberne, det er sgu egentlig lidt nok. Det er fandme træls, det her. Det er det sgu. De satcher ikke med træls. De skulle satche ikke med træls. Det går godt, jeg er på 20. Kan nu. Dumb shit. Kan nu. Det går fandme ikke godt. Jeg kan sgu ikke lide det her. Her er den her mission.
Skrid, dum krab. Kom nu, jeg er så tæt på, mand. Jeg er så tæt på, mand. Det er så vigtigt, det her. Det er fandme så vigtigt. Nej, fuck, mand. Jeg hader det her. Okay, sidst forsøg det her, så gider jeg sgu ikke. Mand. Skulle heller ikke regne med, at det var så svært. Skid fat, de krabber skid med. Mand. Jeg hader det. Kom nu. Kom nu. Mand, jeg gider sgu ikke der mere. Ja, nu gider jeg sgu ikke mere. Ja, det er sgu lort. Det gider jeg fandme ikke mere. Nå, det var alt for denne gang i Sly 1. Håber du ser med næste gang. Og jeg tror ikke, jeg gider sgu klare den der. Jeg tror sgu bare, jeg klarer den, og så laver jeg den der, hvor jeg klarer bossen. Det er sgu meget lavet, jeg gider fandme ikke den her klip mere. Nå, vi ses næste gang i Sly 1, eller de andre videoer.